Hej og velkommen til et afsnit af Hvad vil du gerne høre? Du vil gerne høre bjælleklang? Nej! Fat det du! Anna elsker ikke bjælleklang lige så meget som dig! Undskyld. Tobias? Tobias! Hallo. Er I tilbage? Det ser sjovt ud. Hallo? Tissemand. Du lugter sådan fucking sødt. Hallo? Og du så? Okay, det lyder måske lidt sindssygt, men vi har kontrol over det. Der er bare lige kommet sådan en kæmpe flok pattebørn herind. Ja, det har vi faktisk. Vi kommer fra 2. klasse i Kærteminde skole. Hallo? Er der nogen? Din lille pik. Det kan du selv være. Hvad vil du gerne høre for en sang, lille ven? Du kan både høre Rasmus Seebach og Tue Vest. Og det er så Gretes lille tv her. Lad Hvad vil du gerne høre? Ja, altså, vi har både Rasmus Seebach. Hvad vil du? Det lyder virkelig godt, når du siger det først. Og Tue Vest. Hvad vil du helst høre? Rasmus Seebach eller Tue Vest? Det er helt dit valg. Jeg vil gerne høre Tue Vest. Ja, men husk nu, programmet handler ikke om dig, Grete. Jo, det gør. Nej, Hvad hedder du? det er nu. Grete 2. Det handler heller ikke om dig, Grete. Der røg mit gps. Jeg siger jo også til dig, lad være med at bruge det dumme bevis, du taber det altid. Jeg kender altså gps-sliber. Nå ja, smag til fotografen. Hej lille Tobias, hvad er din yndlingssang for en? Nå ja, den kan vi da godt synge. Britannia! Dum, dum. Ja, det lød måske som en drengestemme, men det var mig, Grete 2. Hun er god til at lave stemmer. Fordi ærligt talt spoler. Ja, i spole. Nej, okay, så gør vi det rigtigt.